Hej og velkommen til her fra Vesterbro, og vi vil gerne byde velkommen til Femhøj TV fra Matidej. Vi vil gerne byde velkommen til Søren Thyssen, forsanger fra DMK. Velkommen til, Thyssen. Tak skal du have. Tak. Vi er meget glade for, at DMK kunne komme og spille, eller kan komme og spille ude i Femhøj. Men vi har jo sat nogle spørgsmål op til dig. Hvordan lader du sådan rent mentalt op til sådan en fest her, som den her? Men altså nu har sæsonen har jo været på held i et stykke tid nu her, og det som jeg har forberedt mig med til at skulle Femhøj igen nu, det er ved at tænke på den dejlige blodkasttur, vi havde for eksempel siden. Som var en fantastisk arrangement. Ja. Fantastisk arrangement. Hvad forventer du af festen? Jeg forventer et brag af en fest, så forventer jeg Rune på dansegulvet. Nøgenstraf om morgenen, alt det gamle. Måske ud og male nogle ting, eller... Ja. Vi har jo oprettet en brevkasse i anledning af Femhøjfesten, og det har jo væltet ind med spørgsmålene. Vi starter lige på hårdt med et spørgsmål for Claus Munk. Hvem regner du med, der bliver profilen i beerpong-turneringen ved du aften? Okay, er profilen. Ja, men det kan jeg godt forstå at spørge om lige præcis Claus Munk. Fordi han har jo netop talent for sådan konkurrence. Altså, jeg vil nævne ham selv. Du nævner dig. Jeg tror også godt, at jeg vil sige det. Jamen tak. Vi har en her fra Martin Fritzen, Frederikssunds yngste teenager. Har I DMK nogle ritualer, I gør, inden I spiller? Det vil jeg faktisk gerne afsløre. Og det er noget, vi begyndte med for nogle år siden, at inden vi går på, så stiller vi sin rundkreds rundt om Jens Mikkel. Ja. Og så siger vi huller, hop, og så løber vi rundt 3 gange om ham. Og så er det ellers bare på scenen og spille. Ja. Yes, næste spørgsmål fra Mathilde Jansen. Nyudlært pædagog står der her. Ja. Eller får det være. Hvem forventer du åbner dansegulvet? Jamen der regner jeg med at se Jette og Torben springe ud på dansegulvet. Okay. Meget enkelt. Ja. Meget enkelt spørgsmål. Meget nemt svar. Vi går videre til næste spørgsmål til. Ja. Fra Emil Due Sørensen. Emil han spørger, hvem du forventer, der køber flest rom og cola? Altså, der er ingen tvivl om, hvem der kommer til at drikke flest. Det er jo nok nogle af alle damerne. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Jamen, så har vi næste spørgsmål her fra Katrine Vesti. Hun spørger, hvem tror du lukker festen? Og det var, hvem spørger om det? Det er Katrine Vesti. Katrine Vesti, ja. Jamen, tak. Og det er sikkert, fordi hun er lidt bange for, hvad Rune han finder på. Hvor lang tid han holder ud. Og det kan jeg godt forstå, hun spørger, men jeg må desværre meddele, jeg tror, Rune han holder skansen. Han har fået afleveret speciale, og jeg tror, han vender ikke om, før han drætter om, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg forstår godt, Thyssen. Jamen, det var egentlig nogle af de gode spørgsmål, der var udplukket, vi havde for den her brevkasse til dig. Jeg tænkte på, om du giver os en lille forsmag på, hvad der forventer os den 27. december ude i Femhøj. Altså på scenen eller? Ja, en lille forsmag, en lille sang måske eller noget? Jo, altså så bliver man til lidt til. Så vil jeg gerne lige bede om. I shot the sheriff, but I swear it wasn't self-defense. Jamen altså, jeg tror, det bliver rigtig godt, Thyssen. Det er vi ikke i tvivl om her i Femhøj TV. Tusind tak. Så vil jeg gerne sige tak. Ja. Så er det smukt. Ja, og her i Femhøj TV har vi så fået sagt farvel til Thyssen fra DMK. Og vi glæder os til at se alle sammen den 27. december ude i Femhøj.